Guds ord er spild på Ballelars, sagde præsten med et suk. Han tilstod i en tåge hårdmod og druk. Nu nægter han sig skyldig som så mange gange før, og vender sig stadig bort fra himmeriet. Balladen om Ballelars, den er faktisk interessant på den måde, at når man som jeg har været interesseret i amerikansk folkemusik i mange år og har interesseret sig for Murder Ballads og Harry Smiths Anthology of American Folk Music og sådan noget, så er Tom Dooley og The Long Black Veil, de der sange, der handler om, at man ikke må gå ned til floden, fordi så bliver man slået ihjel af sin ægtefælle og sådan noget. Når det så viser sig, at der, hvor jeg født og opvokset på Sydsjælland, der blev Ballelars i sin tid henrettet. Han var den næstsidste dansker, der blev henrettet, fordi han havde begået et lejemord. Og jeg var henrygt over at finde ud af, at jeg kan nu skrive min egen murder ballad. Så balladen om Ballelars er balladen om Lars Bal Nielsen, tror jeg nok han hed, Nielsen, som blev henrettet i oktober 1860 på Rakkerbanken ude i Læknerskoven ude ved Uldi. Og der er sådan et ordsprog, der hedder spildte Guds ord på Ballelars, som er lidt det samme som at tale for døve øren, fordi pastor Gjellerod skulle have Lars til at tilstå, at det var ham, der havde begået mordet. Fordi så kunne han jo komme i himmerige, og kongen ville faktisk benåde ham. Men benådningen bestod i, at Lars i stedet for at blive halshugget og få sat sit hoved på et spyd derude i skoven, så havde kongen sagt, ved du hvad, så nøjes vi med at halshugge ham. Og jeg tror måske, Lars han havde tænkt, så helt ærligt, så kan det være det samme. Så han blev ved med at sige, det var ikke mig, der gjorde det. Så man ved faktisk ikke, om Ballelars var skyldig. Han havde godt nok tilstået mordet på et tidspunkt i en brandert på et værtshus op i Borse, eller hvad ved jeg. Men man ved faktisk ikke, om han var skyldig. Nuller i kraftet med kæft, skreg Lars fra galjebakken. Var Ballelars uskyldig, eller var der noget snak? Men Lars holdt på sin uskyld, fik hovedet hugget af foran 4.000 vidner på en kold oktoberdag. Ane er død, klynk den skyldige op. Det var Lars, der skød, brændt hans døde krop. 100 rigsdaler var lønnen for at lege mor. 17 skud i halsen, pøblens bødler sang i kor. Nils Olsens arv er forbandet, 20 mænd blev dømt. Lars tog dem med i faldet og fik sin hævn på skrømt. Ane er død, klønk den skyldige op. Det var Lars, der skød, brændt hans døde krop. Brænd hans døde krop. Nu er der fred og ro. Kun rygterne er her endnu. På galjebakkens top hviler den hovedløse krop. Men hvis du lytter efter historiens vingesus, kan du høre dommen falde, øksen hugge, blodet drøbe, godt folk gispe, rygterne svirrer ved Anes gamle hus. Ane er død, ja, og klynk den skyldige op. Det var Lars, der skød, brændt hans døde krop. Brænd hans døde, Ane er død, og klynk den skyldige op. Det var Lars, der skød, brænd hans døde krop. Brænd hans døde krop.